Hej, jeg er Mega. Velkommen tilbage til Mega Rasa. I dag vil jeg lave lækker akar, atjar, agurk. Katimun betyder agurk. Nå, hvad har du brug for? Selvfølgelig agurk, et skalotteløg, en gulerod, salt, sukker, eddike. Og det er det. Og så går vi i gang. Først tager jeg en frisk agurk fra køleskabet, og derefter bruger jeg en skarp kniv til forsigtigt at skære den i tynde skiver. Jeg sørger for, at skiverne er jævne og klar til at blive brugt i en lækker salat, som jeg vil servere til frokost. Jeg fjerner frøene ved å bruge en liten skive, for å forsigtigt skrabe dem ud af frugten. Dette er en vigtig del af processen, for å sikrer, at retten bliver perfekt. Jeg vil have min akar, atjar, meget grundigt og omhyggeligt rengjort. Når jeg vælger at blande frøene sammen med de andre ingredienser, bemærker jeg, at det hele bliver en smule uklart og utydeligt. Det er som om, at de små frø skaber en form for tåge i blandingen, hvilket gør det svært at se de enkelte komponenter klart. Dette kan være akar, at jeg passer virkelig godt, ja, næsten i alle retter. Især i retter, som ofte er indonesiske, når jeg skærer brødet, gør jeg det faktisk på en måde, hvor jeg holder kniven i en vinkel og skærer det i skrå skiver. Dette giver skiverne en unik form, som er både æstetisk tiltalende og praktisk til servering. Det er en teknik, men I kan selvfølgelig også, hvis I vil, skære dem i små ensartede terninger for eksempel, eller hvis det ønskes, kan I også nemt og hurtigt gøre det uden problemer. Det er egentlig bare en måde at sige, at du har friheden til at vælge præcis, hvad du ønsker at gøre, uden nogen begrænsninger eller forpligtelser, så det er helt op til dig. Du kan for eksempel skære det i tern eller måske aflange stykker. Akar atjar er bare virkelig lækkert og meget til stegt ris, bami eller selvfølgelig satay. Eller en eller anden form for krydret og velsmagende mad. Og ja, det har selvfølgelig også en funktion til at køle noget ned. Og det er virkelig praktisk, især når man har brug for at holde tingene kølige i længere tid. Hvis du har spist noget krydret eller stærkt, når du ønsker at tilføje en smule syrlighed og friskhed til dine retter, kan du overveje at bruge akar, også kendt som atjar. Dette er en traditionel indonesisk syltet grøntsagsblanding, der ofte anvendes som tilbehør til at afbalancere smagene i en ret. Akar består typisk af agurker, gulerødder og nogle gange chili. Tag en skarp kniv og begynder forsigtigt at skære dette stykke materiale i meget små, fine strimler. Det er vigtigt at være præcis og omhyggelig, så hver strimmel bliver jævn og ensartet i størrelse. Denne proces kræver tålmodighed og opmærksomhed på detaljerne for at sikre, at resultatet bliver som ønsket. Jeg skærer det som regel først skråt for at sikre en mere præcis, jævn og nøjagtig skæring, eller som franskmændene siger julienne. Akar, at jeg giver en rigtig lækker, frisk, ja, hvad er det? Sødsyrlig smag frisker dit ret op og skaber en virkelig uforglemmelig smagsoplevelse. Det er ikke kun en rigtig lækker tilbehør, men også en fantastisk måde at forbedre enhver ret på. Denne tilbehør tilføjer en ekstra dimension af smag, lækkert og virkelig friskt. Børnene, som altid er glade for at prøve nye ting, synes også, at det smager rigtig godt, fordi det har en sød og fyldig smag, der minder dem om deres yndlingsretter. Denne ret er populær blandt børn, da den ikke kun er velsmagende. Så ja, dette er cirka en smule, som er bare en lille smule, bare en smule tændstik størrelse, cirka i størrelse. Men du kan også for eksempel skære det i tern, som jeg sagde tidligere. Når jeg arbejder med skalotteløg, starter jeg med at skære dem i halve. Derefter sørger jeg for at skære dem meget tyndt, så de kan tilføje en delikat smag til retten. Det er vigtigt at være præcis og omhyggelig i denne proces, da det påvirker den endelige smag og tekstur. Jeg putter skalotteløg i om lidt, og nu går vi videre med salt. Og endnu lidt mere tid. Jeg tilsætter cirka 1 spiseskefuld, det vil sige en stor skefuld salt. Og så er det tid til at ælte. Du fjerner faktisk set helt væsken fra agurken. God til at massere virkelig. Ja, hvor lang tid skal det egentlig faktisk virkelig tage, indtil al væsken er trukket ud? Jeg viser jer det lige om lidt, som jeg vil vise jer. Om et øjeblik, så vær tålmodig og vent lidt længere. Du kan også mærke, at det begynder at blive lidt vådere. Hvis jeg gør sådan her, så kan du se, hvor meget vand, der drypper ud. Jeg vil gerne tage et øjeblik til at vise jer noget, som jeg tror, I vil finde interessant.
Det er en del af vores nye projekt. Hvor meget fugt der er i luften kan påvirke, hvordan ting ser ud. Du kan også bemærke, at det er lidt uklart, hvilket kan skyldes fugtigheden. Se, hvis jeg lader frøene være i, så bliver det naturligvis endnu mere uklart. Naturligvis. Så ja, I kan faktisk lade det være i, jeg lader det altid være. Det er en god idé at lade tingene være, som de er, fordi det ofte er den bedste løsning. Når man lader noget være, kan det udvikle sig naturligt uden indblanding, hvilket kan føre til bedre resultater i sidste ende. Og så skal vi lige vaske det, lige skylle. Og nu kommer sådan skalotteløjet i. Hvis jeg nu skal blande ingredienserne sammen, som jeg ofte gør, især når jeg lige har skåret agurken i små fine stykker og guleroden i tynde skiver, og derefter drysset en passende mængde salt over, så er det vigtigt at tage sig tid til at sikre, at alle smagene bliver jævnt fordelt. Dette sikrer, at hver bid er fyldt med den perfekte kombination af friskhed fra agurken, sødme fra guleroden og den subtile salthed, der binder det hele sammen. Det er en proces, der kræver opmærksomhed og omhu, men resultatet er altid det hele værd, når man smager på den færdige ret. Se, dette brokkel bliver selvfølgelig helt og aldeles blødt. Og ja, så bliver det helt og aldeles squishy. Og ja, det smager måske alligevel faktisk ikke så godt. Jeg bruger omkring cirka 5 spiseskefulde eddike til opskriften. Og så 5 spiseskefulde sukker. Og så skal vi røre lidt mere igen. Rør ind til sukkeret er lige opløst. Normalt tilsætter jeg også nogle peberfrugter. Eller rabbit. Men ja, børnene spiser med, så jeg putter ikke peber i nu. Nu er akar, også kendt som achar, næsten klar til servering. Denne traditionelle ret, som stammer fra det indonesiske køkken, er en syrlig og krydret pickles, der ofte serveres som tilbehør til forskellige måltider. For at forberede akar skal man bruge en række friske. Det er virkelig så simpelt, som det kan være, fordi processen er designet til at være intuitiv og let at forstå. For eksempel, når du følger de enkle trin, vil du opdage, at alt falder på plads uden besvær. Det kræver ingen for at opnå den ønskede konsistens og sikre, at alle ingredienser er fuldstændigt integreret, skal du røre meget grundigt og vedvarende. Fortsæt med at blande, indtil du er sikker på, at der ikke er nogen klumper tilbage, og at alt er fuldstændigt opløst i væsken. Dette trin er afgørende for at sikre, at den endelige blanding har den rette tekstur og smag, som er nødvendig for det ønskede resultat. Tag dig god tid til at udføre denne proces, da det vil påvirke det endelige produkt betydeligt. Smag altid, altid smag. Jeg tror, det ville måske være bedre med lidt mere eddike. Meget forsigtigt, som om du holder noget skrøbeligt, skal du bevæge dig langsomt og med stor omhu. Sådan, præcis som vi har øvet det mange gange før, for at sikre, at alt går som planlagt. Dette er virkelig super lækkert til stegt ris og bami. Når du laver denne ret, kan du forvente en skøn kombination af smag og tekstur, der virkelig fremhæver de bedste elementer af både ris og bami. Ingredienserne, som typisk inkluderer friske grøntsager, saftigt kød og en perfekt afbalanceret sauce, bidrager til en uforglemmelig smagsoplevelse. For at opnå det bedste resultat, ja med alt egentlig satay og lontong til, lækkert og utrolig smagfuldt. Det er faktisk virkelig meget nemmere at lave akar achar. Den tidligere version har jeg også lavet i tern også. Se her, så ser I det, så det er virkelig, hvad I ønsker. Det er virkelig super nemt, og jeg laver det altid på forhånd, og så laver jeg meget. Og så i et lille glasbuk, og ind i køleskabet. Og ja, så har du altid lækker akar achar til dine retter. God appetit. Hej hej.